En luksuriøs fiskerbåd forlader Miami med 6 personer ombord. Kun 2 kommer tilbage, og deres historie er fuld af huller. Hvad skete der virkelig midt på åbent hav, hvor ingen kunne høre skrigene? Den 22. september 2007 sejlede fiskerbåden Joe Cool ud fra Miami Beach, Florida. Ombord var 6 personer, 4 erfarne besætningsmedlemmer og 2 betalende passagerer. Jake Branham, 27, var kaptajnen, ledsaget af sin hustru Kelly, sin halvbror Scott Gamble og barndomsvennen Samuel Carey. Alle 4 var vokset op med havet som en naturlig del af deres hverdag. De kendte vandet, vinden og farerne, og de havde overlevet langt værre vejr end det stille hav, de mødte den morgen. De 2 passagerer, Kirby Archer og Guillermo Zarabozo, betalte $4.000 kontant for en kort tur til Bimini på Bahamas. Deres forklaring på den usædvanligt dyre rute var, at deres pas ved en fejl var havnet i indtjekket bagage, og de derfor ikke kunne flyve. Ved første øjekast virkede forklaringen plausibel, men i eftertiden fremstod den som første tegn på en nøje udtænkt plan. En plan, der snart ville udvikle sig til en af de mest kyniske forbrydelser til søs i nyere amerikansk historie. Jake Branham var en metodisk kaptajn. Ture blev planlagt, båden var vedligeholdt, og han var kendt for at holde tidsplanen. Rejsen til Bimini skulle være kort, og han havde allerede en ny afgang planlagt dagen efter. Da båden ikke vendte tilbage som forventet, antog hans onkel, ejer af Joe Cool, at de havde forlænget opholdet, som kunder ofte gjorde efter en nat med fest og fiskeri. Den antagelse skulle vise sig at være fatal. Da båden ikke rapporterede tilbage næste morgen, og ingen kontakt kunne etableres via radio eller mobil, blev sagen hurtigt eskaleret. Det amerikanske kystvagt igangsatte en eftersøgning. De kendte området godt. Det var berygtet for narkosmugling, menneskesmugling og periodiske angreb fra væbnede grupper til søs. Men ingen signaler, ingen transmissioner, ingen observerede afvigelser fra normale ruter blev registreret. Efter 6 oktradive timer opdagede en patruljebåd en hvid silhuet på horisonten, sydøst for ruten mod Bimini og faretruende tæt på Cubas kyst, 225 kilometer væk fra sin planlagte kurs. Det var Joe Cool. Da kystvagten gik ombord, fandt de ingen mennesker, kun stilhed. Dækket var urørt, men bar spor af noget for uroligende. Fiskestænger stod stadig spændte, som om nogen havde forladt dem midt i kastet. Nøgler og tegnebøger lå åbent fremme. Der var tørret blod på træværket, diskret men tydeligt, og døren til agterdækket stod på vid gab med et tov dinglende ned i det mørke vand. Intet tydede på kamp. Ingen genstande var fjernet. Ingen elektroniske apparater savnedes. Netop denne orden og fraværet af kaos var i sig selv et alarmsignal. I sager om søpirateri eller organiseret røveri ser man typisk omfattende plyndring og efterladt rod. Men her lignede det snarere en iscenesættelse. Et nøje udtænkt narrativ, der skulle vildlede efterforskerne, og vigtigst, få gerningsmændene til at fremstå som ofre. Manglen på en redningsflåde bekræftede mistanken. Den var ikke på båden, og uden den ville intet besætningsmedlem frivilligt forlade et sødygtigt fartøj med fungerende kommunikationsudstyr. Nogen havde med vilje taget flåden med. Det var på dette tidspunkt, efterforskerne begyndte at overveje en anden mulighed end ulykke eller uforudset piratangreb. De kiggede ikke længere efter en ydre trussel. De begyndte at mistænke, at truslen var kommet indefra. De 4 forsvundne besætningsmedlemmer efterlod sig ikke kun en tom båd. De efterlod et skueplads, hvor alting stod for roligt, for uændret. Som om livet var blevet afbrudt af en handling, der ikke tilhørte den naturlige rækkefølge af hændelser. For en kriminolog var det tydeligt. Dette var ikke en hændelse skabt af tilfældigheder. Det var en kontrolleret, overlagt handling. Et mord, ikke i affekt, men i stilhed. Og netop den stilhed var det mest skræmmende. Inden vi fortsætter, husk at like og abonnere på kanalen. Det hjælper os virkelig meget. Tak skal du have. 3 dage efter Joe Cool forlod Miami, og kort tid efter fundet af den øde båd, lokaliserede et redningshelikopter et lille objekt drevet op mod den ubeboede ø Anguilla Cay. Det viste sig at være redningsflåden fra Joe Cool. Oven på den lå en præsending, men da helikopterens rotorblade skabte vindstød, blæste den til side og afslørede 2 mænd liggende i bunden, Kirby Archer og Guillermo Zarabozo. De var trætte, men ikke udmattede. De havde ingen alvorlige skader, ingen tegn på vold eller underernæring. Det mest påfaldende var deres ro. Deres kroppe bar ikke mærker efter fysisk kamp eller desperation. De virkede næsten forberedte. Under redningsaktionen rakte en af dem en lap papir op med en kort sætning. De var blevet overfaldet, 4 var blevet dræbt, og de var blevet efterladt på flåden. Ved første øjekast kunne det lyde som et troværdigt scenarie. I et farvand kendt for pirateri kunne en sådan fortælling forklare alt. Blodsporene, de manglende personer og det faktum, at båden var blevet fundet forladt og drevet væk fra sin rute. Men det var netop denne perfekte forklaring, der vækkede mistanke. For den erfarne efterforsker og kriminolog var der for mange ting, der ikke stemte. Kirby og Guillermo blev straks afhørt, men deres vidnesbyrd vaklede hurtigt. Deres beskrivelser af angriberne stemte ikke overens. Den ene hævdede, at angriberne bar mørke jakker, mens den anden sagde lyse skjorter.
De kunne ikke blive enige om, hvordan rækkefølgen af mordene var foregået, og de var vage omkring, hvordan angriberne havde forladt båden. Samtidig kom en kommentar fra Guillermo til en FBI-agent til at betyde et afgørende vendepunkt. Da han så Joe Cool blive bjerget, bemærkede han stille, at han aldrig havde været ombord på den båd. Sætningen var umiddelbart harmløs, men for efterforskningen var den fatalt afslørende. For hvordan kunne en mand, som hævdede at være offer for et overfald på en specifik båd, benægte overhovedet at have været der? Den slags udtalelser, der ikke bare fejl i hukommelsen, de er indikatorer for løgne. Efterforskere ved, at usandheder ofte afsløres i detaljerne, især når to personer forsøger at koordinere en opdigtet historie. Løgne kræver konstant vedligeholdelse, og den mindste afvigelse mellem versionerne kan være nok til at afsløre hele konstruktionen. Det næste spor fandt man under en ny ransagning af Joe Cool. 4 brugte 9 mm patronhylstre blev fundet nær cockpittet. De lå i en formation, der antydede målrettede skud, ikke affyret i panik, men med præcision. Det underbyggede teorien om, at besætningen var blevet likvideret i en hurtig, kontrolleret handling. Og alligevel var det, der ikke blev fundet, lige så afslørende. Der manglede ingen værdigenstande. Udstyret var intakt. Der var ikke begået tyveri. Ingen tegn på plyndring. En professionel pirat ville have taget alt af værdi. Her var intet fjernet. Kun mennesker. Det begyndte at stå klart, at fortællingen om pirater var en dækhistorie. Ikke alene var den fyldt med uoverensstemmelser. Den blev også svækket af den fuldstændige mangel på motiv, hvis man tog den for pålydende. Hvilken pirat angriber en båd, myrder alle undtagen 2 og efterlader alt af værdi intakt? Efterforskningen skiftede fokus. Nu blev Archer og Saraboso ikke længere betragtet som ofre, men som hovedmistænkte. Deres adfærd, deres modstridende forklaringer og den tekniske analyse af gerningsstedet pegede alle i samme retning. Mordet var kommet indefra. For at forstå deres mulige motiver blev deres baggrund undersøgt. Guillermo var 18 år, arbejdede som sikkerhedsvagt og havde ingen tidligere domme. Han boede med sin far og havde ifølge bekendte ambitioner om at blive politibetjent. Han fremstod uerfaren, ubeskrevet, let påvirkelig. Kirby derimod var en kompleks figur. Tradive, 6 år gammel og tidligere leder i en Walmart-butik i Arkansas, men i virkeligheden på flugt. Han var eftersøgt for at have stjålet $92.000 og stod samtidig anklaget for seksuelt misbrug af mindreårige. Han havde grund til at forsvinde og desperationen til at dræbe for at sikre sin flugt. Med disse oplysninger begyndte konturerne af en langt mere uhyggelig plan at tage form. En plan, hvor Joe Cool ikke bare var et transportmiddel, men et redskab i et nøje kalkuleret flugtforsøg. Det var ikke et overfald udefra. Det var et attentat begået med forberedelse, hensigt og iskold afregning. Efterforskerne havde nu både et muligt motiv og 2 personer, der ikke længere kunne gemme sig bag en påstået flugt fra pirateri. Men for at kunne rejse tiltale for mord, manglede der stadig et afgørende element. En direkte forbindelse mellem gerningsmænd og mordvåben. Gennembruddet kom, da man undersøgte Guillermo Sarabosos bopæl. Under en ransagning blev der fundet en kvittering for køb af 9 mm ammunition, præcis samme kaliber og producent som de hylstre, man havde fundet på Joe Cool. Den tekniske sammenhæng var uigendrivelig. Konfronteret med det voksende bjerg af beviser og truslen om dødsstraf, valgte Kirby Archer at samarbejde. Hans tilståelse var iskold og metodisk. Ifølge ham var det ham selv, der skød kaptajn Jake Branham og hans hustru Kelly først. Guillermo, hævdede han, tog sig af de 2 øvrige, Scott Gamble og Samuel Kyrie. Efter mordene blev ligene smidt overbord. Ligene blev aldrig fundet. Havet tog dem, som det så ofte gør i maritime forbrydelser. Og det var ikke en tilfældighed, men en del af planen. Der er få steder, hvor mord kan begås med så lav risiko for opdagelse som på åbent hav. Intet vidne, intet kamera, ingen naboer, der hører skrig. Og hvis man samtidig slipper af med ligene, bliver efterforskningen næsten umulig. Det var netop den slags beregning, der gjorde denne forbrydelse særlig brutal. Kirbys plan havde været at flygte til Cuba, et land uden udleveringsaftale med USA. Joe Cool var både midlet og alibiet. Med båden i hænderne og de oprindelige besætningsmedlemmer væk, kunne han præsentere sig som overlevende for en hvilken som helst historie, han havde opfundet. Hans valg af Guillermo var heller ikke tilfældigt. En ung mand uden tidligere domme, muligvis naiv og let at manipulere, som kunne fungere som både medskyldig og vidne. Kirby udnyttede hans ambitioner og tilbød ham en falsk fortælling om at være del af en hemmelig CIA-operation. En drøm for en 18-årig med et ønske om et meningsfuldt liv i uniform. Men spørgsmålet, der stadig står ubesvaret, er, vidste Guillermo, hvad der skulle ske, da han trådte ombord på båden? Eller blev han gradvist trukket ind i en situation, hvor vejen tilbage forsvandt? Domstolene valgte ikke at acceptere nogen formildende omstændigheder. Guillermo blev tiltalt for 16 forhold, herunder mord og væbnet røveri. I september 2008 blev han kendt skyldig i alle anklager. Kirby Archer, der i mellemtiden havde indgået en aftale med anklagemyndigheden for at undgå dødsstraf, fik samme straf, livstid uden mulighed for prøveløsladelse.
Retsopgøret satte punktum for den formelle efterforskning, men ikke for de moralske og psykologiske spørgsmål, som sagen efterlod. Joe Cool-sagen viste, hvor hurtigt tillid kan manipuleres, og hvordan desperate mænd kan omforme virkeligheden til deres fordel. Det, der begyndte som en rutinetur for 4 erfarne søfolk, endte i mørket under havets overflade. Ikke som følge af uheld, men som resultat af et målrettet, iskoldt plot. Og selvom retfærdigheden indhentede gerningsmændene, forblev havet tavst omkring, hvad der præcist skete på det dæk den dag, hvor blodet tørrede under solen, og båden drev væk fra al menneskelig rækkevidde.